Hej hej, og velkommen til elektroniktest. Denne her gang er det en ny køler fra Noctua, og det er deres NHL9X65, som egentlig er en ny af de her kompakt kølere, som vi tidligere testede. Vi har testet en, der hedder NHL9I, mener jeg, den hedder. Og den er altså noget lavere end den her. Den er. Så det her er egentlig bare en med lidt mere kølingskapacitet i forhold til den. Så det her, det er jo bare lige en kort unboxing. Se. Vi har først den her accessories kasse her, hvor der er nogle forskellige monteringsguides her. Der er monteringssystem til Intel. Og der er noget kølerpasta og en sådan en adapter til at få blæseren til at køre lavere hastigheder. Og der er AMD monteringssæt. Sådan her. Er der egentlig, ja, der er både monteringssæt med til de små sockets og 2011 socketen, både den nye og den gamle. Så har vi en skruetrækker. Og en backplate her. Hvis vi så går ned i kassen her. Hælder op her. Pakke lige om godt ind, faktisk. Sådan der. Så sige, i forhold til NHL9'eren, så er den noget større, den her. Som I kan se, så er det en meget lavprofils køler. Med en lille flad. Hvad må det være? Det er nok en 92 mm blæser. Det må stå her bagpå. Ja, 92 mm, og så er den kun 14 mm i højden. Så det er selvfølgelig blæseren, så der er også to bøjler til at holde dem fast med. Så er der så selve køleren her, som faktisk er ret tung. Den vejer der alligevel noget. Står der ikke noget der? Jo, der står, vægten uden blæseren på er 340 gram, så den vejer faktisk en del af, at den ikke er større. Og det er fuldstændig samme monteringsbeslag, som vi kender fra de andre Noctua'er. Der er fire heatpipes i alt, og rimelig stort areal til blæseren til at sidde ovenpå her. Så det var en lille unboxing af Noctua's nye NHL9X65. Så tak fordi I kiggede med, og husk at subscribe. Hej hej!